Eller til Windows 10. Nu har vi spolet det tilbage. Jeg vil lige tilbage. Okay. Kan vi ikke stoppe det? Jo, det er det. Hvad sker der? Jeg gør noget. Du skulle filme, mand! Fuck af. Nej. Jeg håber, der kommer en bil. Sådan næsten før. Karen? Ej, væk. Ja. Helt perfekt, jeg skal have noget tygt, David. Jeg har en pistol. Du får den ikke, mand. Vi gør noget der. Du er nødt til at tage en til her. Vi lægger bare tingene, så gør vi det bare lige her. Ja, bare det her, det er fint nok. Det er jo da, få din taske. Fuck, hvor er det? Den ligger dernede ved toget. Hvor er den? Er du sikker? Nede i toget, ja. Har vi ikke glemt den løbe? Nej, den var inde i toget. Nej, den var inde i toget.
Run, Forrest. Skal vi om nu? Nej, vi er nødt til at tage en sidste, så er vi mere tid. Jamen, hvad Vi har noget. Hvad var det her? Skal jeg bare lidt rundt her? Ja. Nej, men du, jeg synes, Du løber alt for hurtigt. imens vi bare, hallo, vi slåsser bare her, ikke? Så er klart, var der egentlig bag mig noget, det var op lidt nakket. Hvor fanden er det? Hvor kaninen? Hvad fanden sker der der? Den er sgu da der! Hvor du godt kan lide at tage. Jeg kan godt lide at tage billeder, hvor der er en masse blomster på Okay. og fugle.